Christian. Nå, skal vi se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet... Se, vi har nok. Se. Vi har nok. Forsvind. Jeg prøver lige at udvikle ham. Se, om vi kan det. Og vi har 3 til over, så vi kan godt... Ja. Det er så bliver han meget mærkelig. Han er så... Det var mærkeligt. Ja, Klaus. Det er vi for 4. Skal vi? Nej, det er stadigvæk 45, men det er den eneste, vi har. Sådan. Prøv. 58 og 644. Det var da okay. Nå, det er stadigvæk 45, men jeg ved ikke, om han bliver bedre, hvis man kæmper med ham. Hvad for en skal vi så tage næste gang? Jeg tror, Silas gerne vil have ham her. Jeg er lige nødt til, hvordan er man gør det? Undskyld Christian, han er altså udviklet, så vi bytter ham lige. Ja, vi står på 0, så det går nok. Hvor er han henne? Silas. Der. Det er ham, skal vi have udviklet til Silas. Han er da så. Og man skal gå 3 km. Jo. Det er han, han passer også. Der var ham der igen. På grund af den der. Skal vi herhen nu? Prøv vi herhen. Det så. Nu prøver vi at forsvinde lige med. Og vi har ikke nogen Dido endnu. Så er I til. Det går, Klaus. Og det var ikke nogen... Og han gider ikke lige udvikle lige nu. Det er virkelig fugle. Piphats. Fugl og en... Ja, der er et stykke væk, det gider jeg ikke. Hvad har vi egentlig? Jeg vil lige tage det her. Det vi har. Det der. Det er altså pænt meget. Vi har ikke nogen af dem der. Jeg ved ikke lige, hvor jeg har ham fra. Det der har vi lidt til. Det må vi hellere vente. Det er den så. Det kan vi også gå. Men det kan vi vente til næste gang. Vi har... det er vores gamle læge. Den har vi haft siden september. Den kan jeg ikke nævne. Det der var han. Ja, Klaus. Se, vi har, vi har en mere af dem her. 7, 4, 2, 55. Det er faktisk bedre end den første, vi havde. Den der. Og den der. Hallo. Sådan. Kan vi så? Yes, det kan vi godt. Hvor er det, vi går? Hvad skal vi så næste gang, I begge to kommer? Var du for fanø? Nå, det var det. Ja, Klaus. Sap igennem her. Jeg fik et æg. På Pondido, men det var det så ikke. 1260, er det meget? 1260, det er normalt. Okay. Det der... Ham her har vi også
nok til. Det kan vi se, hvad vi når. Det er næsten gået en kilometer. Så er det de her. Stadig lang vej. Dem der har jeg kun så lidt af. Dem her har jeg vist 10 nu. Ja, klods. Dem er vi næsten færdige med. Jeg har en ekstra. 11.55. Jeg ryger ham altså. Hvis det er sådan, man tænker. Jeg ved ikke, hvordan man tænker med det her. Dem har vi også et par stykker. Jeg troede, en af dem var Dido. Ja, klods. Okay. Ja. Skal vi stoppe? Ja, okay. Hej.